Jeg har en lille tilståelse. For efterhånden et godt stykke tid siden, der var jeg ude og trille en tur i den nye BMW X1 plug-in hybrid. Skidespændende bil. Den vender vi lige tilbage til. Tilståelsen ligger i, at på grund af noget teknik, så er langt størstedelen af det, jeg optog dengang, fuldstændig ubrugeligt. Det er et problem. Ikke mindst fordi, det er en bil, der fortjener omtale. Så nu sidder vi her på mit lille comptoir og skal forsøge at redde kastanjen ud af ilden. Der er heldigvis billeder at bruge, så dem kan vi krydre det hele lidt med. BMW X1, det er jo den her BMW, som spøjst nok er større end storebroren X2, fordi X2'eren er sådan coupé-formet og lidt mere sporty. X2'eren er den flotteste af de to, ingen tvivl om det, men X1 er den, du gerne vil have, for den er større og det er vigtigt i sådan noget SUV-hejs. X1 X-Drive 25e, som er denne her plug-in hybrid, er rasende spændende. Ikke mindst, fordi den er rasende billig. Undskyld, jeg afbryder dig, Bertel. Igen. Jeg har lige to ting, jeg hurtigt skal sige. 1. Hvis ikke du allerede er abonnent på Kuffert Kørehandskers YouTube-kanal, så herned. Klik på abonner og klik på den lille klokke, så får du besked hver gang, vi har en test klar. Og det er som sædvanligt med subjektive, hardcore, passionerede meninger om bilerne. Og 2. Husk nu, at vi har udgivet den her bog. Yay! Kuffert Kørehandskers automobil årbog, som både er en bog, der har alle modellerne herom bag i og mærkerne og sådan en lille QR-kode, så man kan gå ind og se videoen, når man så har læst lidt af modellen. Og så er der selvfølgelig fyldt med fede, fede historier fra bilernes verden. Og de biler, som har gjort størst indtryk på os i 2021. Og så her om foran er der nogle klummer ved. Bertel har selvfølgelig skrevet, hvorfor Kia Niro er den bedste bil i hele verden. Så har Mads Christensen skrevet om, hvorfor Porsche-køberne dybest set langt ad vejen er nogle tumper. Mestendels. Han elsker dem, for han har selv Porsche-snop. Og jeg har skrevet om, hvorfor MG er årets største automobilvoldtægt. Ind på www.kuffertogkørehandsker. Smid en bog i kurven. 299 kroner. Du vil blive super glad for den. Den er så lækker. Se, tyk, dejlig. 1,7 kilo bilpassioner. Så kan du smide en kop med, når du alligevel er derinde. Hvis du lige, altså, du lige betaler fragten, then why not? Nå, undskyld, jeg afbrød, Bertel. Tilbage til dig. Grundlæggende kan man sige om den bil, det er en BMW, den kører pisse godt. Det er på den måde en herlig oplevelse at sidde i den. Designmæssigt er den til den kedelige side, men det er BMW jo egentlig lidt tit. De er meget konservative, og navnlig inde i kabinen i X1, synes jeg, den er lidt sådan en undskyldning for sig selv. Det hele det er sådan lidt urene foran, altså speedometer omdrejningstæller, sådan sidder sådan lidt tæt, og sådan, så man bilen ikke rigtig selv tror på, at det er en fed bil, og det er synd, for det er en fed bil. Den leverer 225 heste og firehjulstræk, fordi benzin går i den ene retning, og elen går i den anden retning. Og det er jo ret gode tal for en lille SUV. Altså det er sgu en frisk sag at køre i. Og når man så dertil lægger, at den VLTP-agtigt er opgivet til, jeg tror det er 57 km på en liter, altså, så har du både sport og økonomi i en badabum. Du kommer formentlig aldrig til at køre 57 km på en liter noget som helst i den bil, medmindre at du altid har fuldt opladet batteri og aldrig kommer i nærheden af en motorvej, undsovejder. Du må ikke køre, når det er koldt, og vi kan blive ved. Men altså, den leverer rimelig godt. Den er opgivet til at køre 50 km på ren strøm, hvis du skulle have lyst til det. Jeg klemte 35 ud af den, før batteriet var tomt, men jo, du kan sådan lige komme på arbejde, hvis ikke du pendler helt over til de der nye skattefolk i Ringkøbing. Så grundlæggende kan man sige, det der gør, at jeg synes, X1'eren virkelig er værd at beskæftige sig med, også på den her sådan lidt bagvendte måde, det er, at med denne her plug-in X1, så er du faktisk prismæssigt nede i Ford Kuga-land. Til en bil, der er lige så stor som Ford Kuga, i hvert fald næsten, men som bare er lige en kry højere i mærkekvalitet. Altså, det er et premium-mærke, og det tror jeg sgu alene det vil kunne overbevise mange. Det giver mening, hvis du står med en Ford og en BMW, de koster det samme og kan pretty much det samme. Sige, meh, så er det sgu da allerede en BMW. Det kan godt være, det er den lille BMW, og den hedder noget med 1,
er der helt sikkert, at ham, der har noget, der hedder noget med 5, som vil grine af dig, og sige, lund konens bil, eller hvad. Ham skal du ikke lytte til, for bilen er god. Og du ved godt, hvad man siger om folk med store biler. Så lad bare det være. Det er udgangsbønnen på den her bil. Den er rasende interessant. Fornuftig. Forbrug. Pissegod performance. Anstændig udstyr til ikke ret mange penge, hvis du tager den der M-Pack. Og en pris, som er virkelig skarpt sat. Tænk på det. Og så er vi lige tilbage til fortidsbærtel, der sidder derude med alle sine tekniske kvababelser, som jeg på det her tidspunkt ikke kendte til, men hvor der faktisk var en afsluttende tanke, jeg gjorde mig, som kan bruges til noget, eller i hvert fald rent teknisk. Jeg ved ikke, om tanken som sådan kan bruges til noget, men det skal du nemlig afgøre. Så lad os lige tage det allersidste af mine oprindelige optagelser med en gang. Det, som jeg har siddet og trippet lidt over, mens jeg har kørt i den her, og nu bevæger jeg mig ud af et sidespor, fordi det her er min tanke, det skulle lige så god som din. Vi har jo altid udråbt de her til at være minidisk, og alle de der metaforer, man kan hive af, altså sådan lidt en mellemstationsbiltype. Fordi lige om lidt, så bliver elbiler og brintbiler og atomdrevne, og hvad ved jeg, så gode, at det er sådan lidt en underlig mellemvej. Men jeg må indrømme, at de sidste par gange, jeg har kørt hybrid, det har vi jo gjort meget på det sidste, fordi der kommer mange spændende nye nogen, så er jeg sgu begyndt at tænke, er det egentlig sådan? Bliver det? Altså, gav vist om ikke, der er et brugt marked for plug-in hybrider, også om 10 eller 15 år? Gav vist om ikke, det måske, vi var lidt for hurtige til at afskrive dem som mellemregningsbiler? Det ved jeg ikke. Men det gør du måske. Eller måske har du et bud. Måske har du siddet og tænkt over noget. Prøv lige at skrive hernede under, hvad du synes om det her. Det synes jeg er en skæg diskussion, fordi vi er alle sammen lige gode til at spå om fremtiden. Altså, bare spørg Institut for Fremtidsforskning. Det laver ikke andet at tage fejl derinde og få penge for det. Så vi kan alle sammen, byde ind her. Er der liv i brugte plug-in hybrider om 10 eller 15 år? Jeg hælder imod et ja. Hvad synes du?